Træk ind! Nej, nu er den gået slet. Nej, kom nu bare. Den er givet slip, ikke også? Skal linen ud over vandet? Eller fiskstangen? Sådan der. Og altid stram linen. Har den givet slip? Nå. Nej. Den er givet slip? Nej. Så skal du have den af. Den her line, Fisken. det mener du ikke. Skal jeg bare tage fat? Kan man ikke gøre et eller andet? Kan man ikke træde på den? Nej! Ej, det tør jeg altså ikke. Tag den med herhen, og så... Nu har den givet slip på linen. Okay, så tager du bare en finger ind i gælden. Nej, jeg gør sgu ej. Jo, den kan ikke gøre noget derinde. Tro på mig. Tro på mig. Tag et fast greb om fisken. Gør det nu, Patrick. Tag så et fast greb om den fisk der. Jeg kan ikke bare tage fat i halen. Tag nu et fast greb om fisken. Tag rundt alt, hvad du kan. Bare tag ved. Den gør ikke noget. Og jeg lover dig det. Kan den ikke bide? Tag nu ved rundt om fisken. Tag ved. Godt. Patrick, kom nu. Ej, det tror jeg ikke. Kan du ikke gøre det? Ej, Der er jeg flere tør... fisk, der venter på, at du skal fange dem. Ej, jeg tør ikke. Ej, kom Hvad er det, nu. du er bange for? Hvad gør den? At den bider mig. Den kan ikke bide. Den kan ikke. Patrick, det er synd for festen, det der. Vis dig som en dreng og tag ved fisken ordentligt. Altså, skal jeg tage der ved hovedet? Altså sådan her. Ja, Nu er hovedet her, så Ja. skal jeg så tage fat sådan her. ja. Ind i gælderne, og så brækker du hovedet Skal jeg tage bagover. fat i den her? Ja. Du skal bare holde ved fisken nu. Tag nu ved fisken. Den gør ikke noget, hvis du holder fast ved den. Er du sikker? Jeg mener det. Men det var det, jeg gjorde før. Ja, men du holdt ikke fast nok. Nu får jeg bare det. Tag ordentligt ved. Jeg får det. Tag nu bare ordentligt ved. Jeg viser det her til alle piger, hvis du ikke... Tag nu ordentligt ved. Det er klart, den vil sprælle. Skynd dig nu, Patrick. Sådan. Hold ordentligt ved fisken. Ja, Så tager du en finger ind hver sted der. det tør jeg ikke. Kom så. Det er varmt. Ej, Måns, kan du ikke gøre det for mig?